hurtigere end det her. Det er det her med, at han skal gå med energi. Man skal ikke bare tvorten afsted. Vi tager den også med på vej videre. Det er fint der. Op og op. Og ned ad lange siderne, hvor du måske kan sige, at her kan jeg have et godt tølte. Ude hvor ikke så meget fat i ham, så skal du lige stille på lidt. Flot her. Helt rigtigt. Op, og så rører jeg mod trav, så skal jeg støtte op. Lidt op. Så snart er du tilbage igen, så skal du mindst trække tøjlen. Lige der. Fin tøjlekontakt, den har jeg. Jeg falder mod trav. Flot, så går jeg tilbage igen. Falder mod trav. Så kommer op, og du kommer helt rigtigt nok tilbage, så kan vi mindst trække lidt igen. Rigtig. Lykke er dygtig. Og vi tager bare lidt tid. Du skal tro på, at han gør det. Altså nu, det værste, der sker, når du slipper, og det er ikke at sige tro på, at han gør det, du er nødt til at slippe. Det værste, der sker, når du slipper, det er, at han gør det. Så må du tage den derfra. Men han gør det ikke, hvis han ikke slipper. Så du er nødt til, og vi vil helst ikke noget hurtigere end det her,